Jamen, jeg er da simpelthen stolt over det her. Fantastisk. Vi hørte, at der var nogen, der var til at bygge herude. Silkeborg Bay var nedlagt. Silkeborg Bay var næsten en ruin. Og nogle der bygge herude, faktisk bygge punkthuse, højhuse herude, stort boligselskab. Og så gik vi i forsommeren 1992 og funderede over, om det virkelig kunne være rigtigt. Det sagde vi så, at det skulle det ikke være. Og så lige pludselig så kom drømmen. Det kunne være, at vi kunne lave noget, der kunne ligne. Og så drømte vi højt. Jysk Louisiana. Og så gik vi i gang. Og 3 måneder efter, så var Silkeborg Bay stiftet. Vejen har været lang, spændende og hård, og er kun lykkedes, fordi der har været et stort folkeligt fundament, som urokkeligt har værnet om ideen. Det jeg tænker på hele tiden omkring sådan en kunstcenter som det her, det er jo også, at det kan vi gøre meget, meget bedre. Det her, det er overlevet, det har været godt, men nu trænger vi lige til at give hinanden en ekstra indspark, det siger, i stedet for at vi kører rundt her og være et flot nationalt center, så nogle flere midler, nogle større opbakning fra det offentlige til at sikre det her, det flyver i det meget høje luftlag.